Jeg får indimellem spørgsmål om, om man kan gå tilbage og lave quizzerne en gang til, efter man har bestået dem. Det kan være, at man i forbindelse med repetitionen op til eksamen, eller bare en løbende repetition i forbindelse med opgaveregning, gerne vil tilbage og træne nogle af quizzerne igen. Og det kan man sagtens. Så jeg vil tage på et eksempel her, at de her to moduler, de er jo bestået, så quizzerne er lavet. Og jeg går ind og vil gerne gennemføre en af quizzerne igen. Lad os tage den her. Så er der to muligheder. Enten kan man gå i træningsmode, det vil sige, at man gentager quizzen, og man får umiddelbar respons efter hvert spørgsmål, man har besvaret, men til gengæld så bliver ens svar ikke gemt. Man kan også gentage quizzen, så får man først respons, når alle spørgsmål, altså alle de her 6 spørgsmål, er besvaret en gang til. Til gengæld så gemmes ens svar. Men ofte synes jeg jo, det kunne være en fordel at bare at træne. Og så kan man gå i gang med at besvare det her. Og som I ser, så får jeg umiddelbart respons og feedback. Og det er jo lige præcis feedbacken her, man nogle gange kan få hjælp af, når man sidder og skal lave opgaver eller vil træne til eksamen. Så for lige at vise, at quizzen her stadigvæk står som bestået, så går jeg lige tilbage. Og så kan jeg gå ind her på quizzer. Og så kan jeg se, det var quizzen hernede, fremskrivningsfaktor. Den er fuldført, og den er bestået. Man kan også komme ind her på de enkelte quizzer, så hvis man ved sådan cirka, hvad det er, man vil træne, jamen, så kan man bare her klikke ind og man kan se sine gamle svar her. Man kan altså gennemse sine svar fra, da man lavede quizzen. Eller man kan gå ind og sige, at jeg vil gerne træne igen. Ja, det var det.